Hvad er han der? Det er krydset. Du rykker. Prøv igen. Okay. En kast. Vi er kryd. Hold. Overlæg. Hold. Skal du ikke sige det? Så jeg får lov at lægge til. Man kan høre, hvis den har Dennis' tur. var 5 cm over. Mike's tur. En centimeter over den. Eller måske 5. Halvmeter over den. Jeg må. Ja. Meget krammer. Det gør ikke godt. Woo! Ej, så kommer han lige efter. Ui. Du flugter. Skal jeg lige lukke Danmarks station? Klar, kan jeg se hen til fed business? Det kan blive YouTube, ikke? Skal vi? Kan vi lade over? Spil nu til langt her. Langt højere. Jeg spiller ikke gang i overlever her. Til 3. Kom. Jeg starter. Hvis du siger. Oj! Oj! Jeg skyder under, men du rammer hurtigt, jeg skyder over. Hvad er der? Overlægger. Hvor jeg ikke også skal gøre din lille strike. Skriver han 10 meter over. Det er der, så man kan se bolden frem. Det gør ondt! Men det har den arm. Hurra! Wow! Flyt dig nu! Overlægger. Overlægger! Ja, den tæller ikke. Gjorde den lidt. Tæller ikke. Ja, du stopper kameraet! Det er for rundt, jeg har set. Stop her foran min kæk. Du står på jorden foran kameraet. Kom nu! Hvad kom du der? Du stoppede mig jo. Jeg nu er her. Siger du det til din far? Så skal jeg nok gøre. Fuck, nej. Fuck! Dennis rammer det. Før der var det til gengæld. Ja, men det var også ikke gang. Ja, du har da heller ikke gået med det ikke gang. Øj. Skal vi spille stolpe bagefter? Kan vi? Se den her. For helvede, vi spiller til 2, mand. Nej, jo. Til 3. Og vi til 3. Nej. Øj, den var lige være vælt. Mike skyder. Nej!
bare fordi du er så spidt op og gå ud. Nu ved jeg, hvordan jeg skal skyde. Det ved jeg også. Det er bare ramme bolden. Det er i hvert fald sådan, der jeg vil skyde. Jeg er bare ramme. Ramte jeg ikke? Nej. Så ramte jeg der. Wow. Kan du ramme taget? Eller larme? Jeg ramte. Se. Der mangler en. Ja! Du mangler 2, der mangler en. Jeg gør det med højre igen. Det skal jo fast. Jeg ramte! Jeg er det sygt. Jeg ved det. Man kunne ikke høre det. Hold kæft, man. Men du ved selv, jeg ramte. Se, jeg ramte også jo. Nå ja. Man kunne bare ikke høre det. Nå jo. Nå, det er rigtigt nok jo. Nå ja, jo. Kom lidt derhjemme. Skal jeg ramme en gang nu? Bare skyde. Spil. Bare skyde. Bare skyde. Op i den. Hey. Playback time. Nej. Jeg lugter. Så er vi gået ud. Jamen, kamera kan ikke se. Fjernsyn kan jeg ikke se. Kom nu. Nå. Fjernsyn kan ikke se det. Fordi? Kom nu. Nå, på den Du har spiller af helvede til, mand. Prøv at du går også fjernsynsserien. Giv mig lidt langt, mand. Du vil ikke snakke knappen. Den er bare en time. Nej. Er du god? På den er. Sæt. Nu får jeg ramt dig, hva'? Ja, lad os lige stoppe det. Den der, det var lige nogen, jeg sidste gang. 2, Nej. 3. Kirurg. Nå, jeg skal også prøve sådan. Det er det ikke. Nej. Prøv igen. Men nu kommer det bare fordi, jeg ikke kan se. Ja, det er bare at prøve. Ja. Vil du have en chance til? 3 gange løbende. Kom nu bare, ikke? Ja, det er din tur. Bam, bam, bam. Vi stiller lige skarpt her på linsen. Kvaliteten er altså ikke så god. Find lige et skud. På hvilket mål? Op lidt andet. Det andet. Og der, mig.